That's on the pool. Nu kan du gerne rappe lidt fremover. Yo! For jeg kun her med dem, der forstår det, der er ikke mere, så jeg går nu. For jeg har ikke tid til det. Den himmel er sort som mit tøj i natten, jeg penge har ikke lukket et øje. Upasse galleri, hvis jeg er rig, alle er rig. De vil ikke se os op, det er derfor de ligger, de fælder, de falder i. For nogen har ingenting, men vil altid give. Så jeg gør det for folk, der bag mig. En masse test, for en alle er fri. Vores ansvar til vi alle er lige. Derfor man siger, fri,